best performance so far? So far, match to match better. I also tomorrow better. You at least get off quickly to find energy. Yeah, good. I finish the match faster. I think I can go back to rest. Okay, thank you. I see you tomorrow. Men ja, altså jeg har brugt rigtig, rigtig meget energi i den her uge her, så lige nu der er jeg selvfølgelig lidt træt, men jeg er også rigtig glad for min turnering og det jeg har oplevet den her uge og det spil jeg har vist, synes jeg. Igen så synes jeg vist jer op på et højere niveau. Jeg har slået nogle gode spillere og rimelig komfortabelt og grebet chancen, så det er rigtig god erfaring for mig for fremtiden. Så på den måde er det lidt til at bære, selvom man altså er også. Ja, selvfølgelig. Når jeg får lidt pause, så kan jeg godt smile Det kommer ikke bag på, hvordan vi har spillet.